feed phase. Fordi at I skal bare, I må ikke, altså I skal bare dø i starten, og så kommer I aldrig ind i maven igen. Lige snart I kommer ind, så Er det kletkær? Er det også til mig? Der er sgu en, der har fået risengrød. Fuck, mand. Det er godt, Kasper. Fuck, du er helt glad. Nej. Det var aldrig hørt en video over Det var bare så godt, det der. Det var Okay, undskyld. Lige fortsætter. Dreng, de lytter med her, sådan lige tekstmæssigt. Når I får Shadow of Death, når I går... Hvad fatter jeg? Er I færdige? Ja, undskyld. Ja, til I lytter med her. 2 sekunder mere. Så er jeg færdig nu. Ja, okay. Så prøver vi igen. Til de lytter på den første her. Når I får Shadow of Death, så smider I ligesom en shade efter jer, hvor I har været henne. Så det er meget vigtigt at gå hen på jeres marker, som ligesom er